Gør vi. Altså. Hej alle sammen, jeg hedder Vivi. Jeg kommer fra en lille flække, der hedder Ullerslev. På Fyn, den ligger mellem Odense og Nyborg, hvis der er nogen, der ikke ved, hvor det er henne. Jeg har gået på efterskole, ligesom Robert, på Vejstrup i 9. En gymnastik efterskole, og på en efterskole, der hedder Sydvestfyns i Glamsberg i 10. Jeg kommer fra en gård. Min far er farmer, og min mor er noget supervisor og coach. I min fritid, der dyrker jeg en hest. Og ja, det er vildt nok. Derudover så træner jeg lidt forskellige ting. Ja, jeg har passet nogle handicappede her det sidste års tid. Udover har jeg været bartender på en bar i 2 år. Ja, hvad har jeg mere lavet? Ja, så ved jeg faktisk ikke. Tror jeg vist, det var det. Okay. Hvorfor, hvad fik dig til, at du skulle lige pludselig på guideskole så? Det er fordi, jeg godt kan lide at rejse. Vi har rejst meget i min familie. Og så synes jeg, det er en super oplagt mulighed at komme ud og opleve nogle ting. Plus jeg havde pengene, og jeg havde lysten til at prøve noget andet og få luftforandringen med nye mennesker. Og ligesom se noget andet og opleve det på en anden måde. Du snakkede om, du havde noget med nogle heste og så videre. Altså, ja. Hvor meget har du gjort med det? Kan du fortælle lidt om, hele mit liv. Hvordan? Hele mit liv har jeg arbejdet med dyr, og det er også egentlig det, jeg vil efter det her. Efter jeg har været ude at rejse, vil jeg rigtig, rigtig gerne arbejde med dyr. Og det er det, jeg synes, det her det bliver en god oplagt mulighed til at blive bedre til at arbejde med menneskernes dyr. For det er jo faktisk det, jeg skal. Det er jo ikke hestene der, og hundene, der skal dresseres, det er deres ejere. Så det er jo en god mulighed at lære det på. Ja. Findes der noget uddannelse inden for det, du har tænkt på? Ja, det er også selvbetalt uddannelse. Det koster kassen. Okay. Så hvordan skal man spare op til det, eller hvordan skal du spare op til det så? Ja, det er i hvert fald ikke her. Jamen, jeg arbejder ved siden af. Det har jeg altid gjort. Jeg har altid arbejdet, så det bliver ikke noget problem. Jeg skal nok finde pengene et eller andet sted. Så. Fortæl lidt om de jobs, du har tjent pengene ind ved til. Jamen, det er meget forskelligt. Jeg har været super god til at plukke æbler og jordbær. Så fra det til at så sidde ved kassen til nu, og så har jeg arbejdet med handicappede her et års tid. Så det er sådan meget forskelligt. Prøve noget forskellige ting, som har noget at bidrage med, og det kan for ensformigt. Så det passer meget godt her, din tid er gået, Vivi. Tak for det. Tak.